God morgen Danmark. Så er vi i Brunslev i Sverige hos Lasse og Cornilla. Hans Henrik og jeg, vi er ude her den første morgen på dådyrjagten. Og her den 1. 9. lige ved solopgangstid, der skød jeg denne døjort. Det har været en fantastisk morgenstund, så nu tror jeg, den står på hygge, Fana Branca, rødvin, øl og måske en lille smule mad i løbet af dagen. Sammen med Nielsen, vi skal sgu hygge os i dag. God morgen Danmark.